Vi er nu nået til bestyrelsens beretning for 2018. Her vil jeg gennemgå udviklingen i foreningens afdelinger i det forgangne år og kort skitsere vores forventninger til resten af 2019. Efter en periode med gode afkast og ro på aktiemarkederne blev 2018 overskygget af økonomiske og politiske begivenheder, som førte til usikkerhed og globale aktiefald i slutningen af året. Uroen ramte også virksomhedsobligationer, mens stats- og realkreditobligationer oplevede beskedne kursstigninger på grund af investorer, der søgte sikker havn. Afdelingerne med value-aktier startede året godt, men i andet halvår blev de ramt, da investorerne søgte over i defensive aktier og væk fra value, small cap og cykliske aktier, som afdelingerne er eksponeret mod. De enkle aktier i afdelingerne bidrog positivt, men det var desværre ikke nok til at overvinde de generelle bevægelser i markedet. Kreditmarkederne blev også ramt af uroen, og alle afdelingerne med fokus på kreditobligationer fik et udfordrende 2018 og endte året med negativ afkast. Til gengæld klarede stort set alle kreditafdelingerne sig bedre og nogle væsentligt bedre end det øvrige marked. Særligt porteføljerne med globale high-yield-obligationer klarede sig godt, og det lå fint i tråd med vores forsigtige tilgang i 2018. Faldende renter i Danmark betød, at foreningens obligationsafdelinger igen gav positiv afkast på niveau med eller bedre end markedet, og alle afdelinger levede op til forventningerne udmeldt sidste år. Afdelingen korte obligationer KL klarede sig bedst relativt til sammenligningsindekset og kom igennem året med et afkast, der lå 0,2% højere end markedet. De kvantitativt baserede faktorafdelinger Danske Aktier KL, Momentum Aktier Akkumulerende KL og Momentum Aktier KL havde et udfordrende år. Efter at have startet året godt, endte alle tre afdelinger markant under deres respektive sammenligningsindeks. Afdelingernes fokus på small cap aktier var med til at trække afkastet ned. For de passivt forvaltede indeksafdelinger, hvis mål er at følge udviklingen i udvalgte aktie- og obligationsindeks, endte året med negativ afkast for størstedelen af de aktiebaserede indeksafdelinger, som følger de udfordrende markedsvilkår. Dog er det værd at nævne afdelingen Globale Aktier Minimum Risiko KL, der endte året med et afkast på plus 2,3%. Uroen smittede også af på mixafdelingerne. De to afdelinger for høj og mellem risiko fik afkast, der landede under deres sammenligningsindeks, mens afdelingerne for lav og minimum risiko opnåede afkast, der nogenlunde svarede til markedet. For alle afdelinger i SparInvest er ansvarlig investering en både central og naturlig del af investeringsprocessen. Det gælder både de aktive og de passive afdelinger. Vi hilser derfor den voksende interesse for ansvarlig investering velkommen. Det at forvalte andre menneskers penge er en betroet opgave, som forpligter. Vi ser det som vores fornemmeste opgave at skabe langsigtede, stabile afkast til vores investorer. Med til det hører at forholde sig aktivt til, om de selskaber, man investerer i, har en bæredygtig og ansvarlig forretningsmodel. Det kan have afgørende betydning for selskabernes evne til at levere attraktive afkast på lang sigt. Det handler lige så meget om at skabe høje afkast, som det handler om at være med til at løfte et samfundsansvar. Det ene udelukker ikke det andet. Med den opsummering af udviklingen i 2018 vil jeg nu kort se frem mod resten af 2019. Historien har tidligere vist, at kraftige kursfald det ene år ofte afløses af kraftige kursstigninger det næste år. Det har vi set i starten af 2019, hvor der har været stærkt comeback for langt de fleste afdelinger. Meget tyder dog på en fortsættelse af de urolige markeder for særligt aktier, og en ændring af pengepolitikken kan hurtigt ændre tingenes tilstand markant.
Dertil kommer, at de ledende indikatorer for alle udviklede regioner i OECD fortsat udviser faldende tendenser, som vil kunne medføre, at den nuværende vækstnedgang i både eurozonen og i USA med stor sandsynlighed vil fortsætte på kort til mellemlang sigt. Med de ord vil jeg runde min beretning af. Den samlede oversigt over afkastet i 2018 fremgår af vores årsrapport, som kan downloades her på siden. Bestyrelsens forslag til udbyttesatser og bestyrelsens honorar fremgår af årsrapporten for 2018. Hertil skal det bemærkes, at udbytterne blev udbetalt af konto den 22. februar 2019. Udbyttesatser og bestyrelseshonorar indstilles til generalforsamlingens godkendelse. Som afslutning vil jeg gerne på bestyrelsens vegne takke alle vores mange investorer for den tillid, I har vist vores forening i det forgangne år. Samtidig skal der også lyde en tak til medarbejderne i SparInvest og vores mange trofaste samarbejdspartnere, som distribuerer foreningens produkter. Det var bestyrelsens beretning for 2018, og vi kan nu gå over til de næste punkter på dagsordenen.